Siden 2012 har danske husholdninger købt mere end 350.000 keramiske pander. Nu præsenterer vi den keramiske sautépande. En ny generation med aftagelig håndtag og ekstra høj kant, og selvfølgelig den velkendte slidstærke keramiske belægning. Lav et væld af lækre retter direkte på panden med de keramiske sautépander med aftagelig håndtag. Brun kødet og steg det færdigt på panden i ovnen for et super lækkert resultat. Sautépanden har ekstra høj kant, der gør det muligt at frityrestege og lave eksempelvis fish and chips og anden comfort food. Lav orientalsk inspireret kylling overhældt med pürerede peberfrugter, tilsat paprika, salt, peber og fløde. Varm færdig i ovnen og pynt med feta og frisk basilikum. Eller kog små macaroni i panden, tilsæt mælk og smør og ibland godt med cheddarost. Rør rundt indtil osten er smeltet og server den klassiske macaroni and cheese med lidt pyntegrønt. Spar tid i køkkenet og lav en one-pot pastaret med kyllingestykker, bacon, squash og spinat i flødesauce, tilsat bouillon. Placer et låg på panden og lad det simre indtil pastaen har den rette konsistens. Top den af med friske krydderurter og lav nemme gratinerede flødekartofler. Hele retten færdig tilberedes i ovnen på panden. Fjern blot håndtaget og lad overfladen få den rette farve. Så er der serveret. Ja, du kan endda bage i den keramiske sautépande. Hvad med en upside-down kage med saltkaramel og æble, og den keramiske non-stick-overflade er let rengjort. Selv pizza kan du lave på en forvarmet pande, for at opnå effekt som en stenovn bag ved høj varme og nyde en perfekt sprød bund. Det er nemt, hurtigt og særdeles velsmagende. Den keramiske sautépande kan tilmed fungere som bageform til et såkaldt grydebrød. Drys blot lidt mel i bunden af panden, lad dejen hæve færdig, placer i varm ovn og se den udvikle sig til et luftigt og velafbagt brød, lige til at sætte tænderne i. Og den keramiske sautépande tåler selvfølgelig opvaskemaskine og fylder ingenting i skuffen eller skabet, hvis man bare tager håndtaget af. Praktisk og kompakt. De keramiske sautépander fås i 2 størrelser til et hvert behov, samt i rød og sort. Køb også de specialdesignede sautépandelåg, de smarte låg med håndtag, der kan sættes direkte på pandernes kant. Så bliv inspireret til nem og bekvem madlavning med de keramiske sautépander. Dem bliver du glad for.